Og træffe mig, sagde han. Ja, så sagde jeg, hvorfor det? Bull! Sagde han så. Nej, det var den bedste fødsel, jeg nogensinde har været med til. Og så kostede den kun en krone. Og nu kan jeg tæve Niels et helt år igen. Sådan nogle ordentlige nogen på frakken og sådan. Ja, det var så fødselsdagen med Hanna Bjørnhof. Nogle ordentlige nogen på frakken og sådan. Goddag, Hanna Bjørnhof. Ja. Hvad, det er vel din største kommercielle succes, fødselsdagen? Ja, det er det. Hvordan har du det med at høre den? Jo, nu har jeg fået en sådan distance til den, så nu synes jeg, det er morsomt. Men der var en gang, hvor jeg kunne ikke holde den ud, fordi jeg havde lavet den så meget, ikke? Jo, det er klart. Og der skete det, at jeg gik i stå en gang. Jeg optrådte jo til dyreskuer og byfester, altså virkelig ude på blokvognen, ikke? Ja, ja. Og så gik jeg i stå, og så jeg var ikke klar over, hvor langt jeg var kommet. Jeg var helt død. Så nu må den puttes lidt væk. Ja, så du var simpelthen du var identificeret med fødselsdagen. Fuldstændig, ja. Hvor meget af Hanna Bjørnhof er der egentlig i hende, der fortæller om sin oplevelse? Nå, der er jo en del, og så havde jeg selv et barn på i den alder dengang, ikke? Ja. Og så rammer den rammer noget fundamentalt, ikke? Det er også derfor, den stadig dur. Altså, folk siger, den fødselsdag, den har jeg været til. Ja. Og jeg tror, det foregår stadig, jeg har børnebørn nu, det foregår stadig på den måde, medmindre det er hos McDonald's og noget sterilt tilrettelagt noget. Ikke? Så det er noget, som du mener er på en eller anden måde er almen gyldigt? Ja, det tror jeg. Ja. Du var jo selv lidt opstandelig som barn, har jeg læst mig til. Nej, jeg var et meget artigt barn. Var du det? Ja. Der var noget med, at du engang smed en dukke ud af vinduet. Nå, jeg fik en dukke, ja, af Stavning. Og så sad jeg på skødet af ham, og det var en varm sommer, da vi sad ved vinduet. Og jeg har aldrig kunnet fordrage dukker, det kan jeg stadig ikke. Jeg synes, det er frygteligt uhyggeligt. Men så sad jeg på skødet af ham og krassede ham i skægget. Og så gav jeg mig den dukker, og så sagde jeg, hvad skal jeg med det? Og så sagde han, ja, du kan jo smide den ud af vinduet, min far, hvis du vil det. Og det gjorde jeg så. Det var sådan. Kan du huske, hvordan... Det dyreste skrald, man overhovedet kunne støve op, ikke, der dog. Ja. Okay, så du har i hvert fald selv været elev inde i noget af det her. Ja, det har jeg. Ja. Hanna, nu er der kommet en CD med nogle af dine store succeser, Konfirmanden, ja. Campingturen, Yrsa og så videre og så videre. Ja. Hvad synes du om det? Jeg er meget glad for det. Meget, meget glad. Ja? Det er jeg, og jeg synes, at Christian Nielsen har gjort et fantastisk arbejde. Både med at støve masterbånd op, og altså, hvordan han påsatte det, men med at støve dem op og få lyden i orden. Og. Ja, fordi det er faktisk første gang, at vi hører fødselsdagen på en CD. Ja, den har ikke kunne fås i 30 år eller sådan noget. Nej. Jamen, hundredvis af mennesker, der har ringet til mig og spurgt om, hvor de kunne få den. Så jeg tror da, at der er behov for den. Ja. Christian Nielsen, manden bag CD'en, det er dig. Velkommen til dig også. Ja, tak skal du have. Du er en anden generation. Du er 31 år og arbejder som optometrist. Som optiker, kan man også sige. Optiker, ja. Ja, 100. Ja. Hvad, du har udgivet den her CD med Hanna Bjørnhof inden for frakken. Ja. Hvorfor har du gjort det? Jeg vil sige, det er jo sådan set, jeg synes, det er op i tiden at tage noget af det gamle frem. Ja. Vi lever i, på det, der hedder, hvis nok en retrobølge. Og jeg synes, pladen har en appeal til alle generationer. Der er både unge og gamle, der har købt pladen, og, eller unge og ældre, når man er i radioen, ikke? Det gør ikke noget. Men hvad hedder det? Jeg synes, det var en mangel, simpelthen, i alt det, der var på markedet. Ja. Christian, kendte du Hanna Bjørnhof på forhånd? Så jeg var så heldig at støde på Hanna for mange år siden, da jeg gik i gymnasiet, hvor jeg lavede noget opgave om Poul Henningsen, og der vidste jeg, at det var Hannas speciale. Så hende fik jeg fat på, og så er det lykkedes mig en gang imellem at støde på hende. Og så da jeg så fik den her gode idé, som jeg synes, det er, jamen så har Hanna været med på den lige fra starten, og vi har sådan løbet briefet hinanden, og nu gør vi sådan, og nu gør vi sådan, og jeg har det parfugt med Hanna i dag. Og Hanna, hvordan har du det med Christian? Jeg har det stort med Christian, og jeg er glad for, at han eksisterer. Ja. Men det der samarbejde, der er, altså det er jo to generationer, hvordan synes du selv, Hanna, det har fungeret? Nu må jeg sige, at det er, at Christian har jo lavet alting. Jeg har bare som grøntet i baggrunden kommet med sådan en enkelt. Men er det ikke nogen gange det, at det er grøntet, der afgør det? Nej, jo, det er det selvfølgelig. Det er det måske nok, men jeg har bare sanktioneret, og så er der noget, jeg måske ikke har sanktioneret hen ad vejen, ikke? Jamen altså, jeg vil sige, nu har jeg kendskab til så utrolig mange kunstnere, som har fået udgivet ting, de ikke selv har kunnet stå indenfor.
Og jeg ville aldrig nogensinde kaste mig ud i nogle ting, som den pågældende artist ikke ville have. Og derfor så har det været vigtigt for mig hele tiden, og hvad skal vi sige, at sørge for, at de der ting var på plads. Så derfor så har det været utrolig vigtigt for mig sådan set at få Hannas godkendelse, hver gang jeg er kommet et lille skridt videre. Så du har simpelthen, han er godkendt det hele her, ind på frakken? Ja, det har jeg. Og billedet af dig, som vi kender dig, og ja. Det hele, og de der store monologer. Har du selv hørt dem, da du var helt lille, Christian? Den allerførste plade, jeg nogensinde fik, der har været et år gammel eller noget, den var med Hanna. Okay. Den er du bidt i stykker. Ja, næsten, ikke? Men jeg havde to plader. Jeg havde den, og så havde jeg Bridge Over Troubled Water med Paul Simon og det der. Og ham kunne jeg altså ikke få til at arbejde sammen med mig nu her. Men den stemme og den der, altså den har åbenbart sat et så dybt præg i mig, så han har altid været sådan en del af familien, synes jeg. De der fraseringer der, jeg kan dem udenad. Og den har altid hjemsøgt mig, den LP der, hvor der var nogle børnesange på. Det sidste nummer, der er på den her CD, I Sov Mit Barns For Længe, den er med på den LP. Ja. Den står mig sådan, jeg synes, det er en milepæl i dansk underholdning. Christian, det er ikke den, jeg har valgt at slutte af med her, men jeg har valgt at slutte af med sådan en eller anden strofe. Ja. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige spørge dig, Hanna Bjarnhof, hvad laver du i dag? Jeg laver jo ikke så meget. Jeg er jo blevet en ældre dame, men jeg laver noget fint en gang med den. Jeg har sidst været med i Hella Juf, en kort, en lang. Ja, og du har... Det er begrænset, man laver, når man er 73. Men så underviser jeg en gang imellem. Ja, og er sådan set egentlig meget godt tilfreds med det, som det går. Hvor du, fra, du kunne måske have det en lille smule bedre, men ellers med din... Jeg har heller en hoftesamling. Jeg er vild med hofter, jeg kan ikke få nok. Nej, det ved jeg, han er. Ja, og Christian, jeg siger tak, fordi du vil være med. Ja, det siger jeg også. Og rigtig god weekend til alle fire skytter, vi har ønsket herfra. Ja, og Hanna, jeg skal lige sige til dig, tak fordi jeg måtte ringe til dig så tidligt. Du plejer at sige, at du ikke har stemme før klokken 10. Jeg synes, det gik meget. Jeg kan ikke tale før 10. Det gik meget godt. Tak. Ja. Tak fordi du vil være med. Hej, hej. Hej. Der er så meget, som kan kaste glæde i vores sind, som frisker op i sorgen, som en livlig forårsvind. Og hver har sin metode til at gøre sjælen glad, ved kunst og sport, teater, selskab eller bog og blad. Og jeg har også min façon, den holder jeg nu på. Den lyser op i livet og gør himlen mere blå. Når jeg vil glemme dagens liv og livets bryderi, så nynner jeg en strofe af en gammel melodi. Ja, hver gang jeg vil glemme